Og i dag åbner Labubu. Det er ikke det. Husk det. Og I kan se det fotoapparat. Den er virkelig irriterende at åbne. Kom nu, mand. Det tager lang tid. Endelig. Sådan. Jeg vil gerne have den der. Den der. Det er de to, jeg har. Og jeg har den der. Nu åbner den. Jeg skulle bare lige se noget hurtigt. Jeg vidste ikke, hvor man nåede den lige. Vi må se først. Venter. Fordi kan lige gå ud. Ja, undskyld, det var bare min lille søster. Lige. Kan I lige gå ud? Men jeg skal gå igennem igen. Undskyld, undskyld, som det var bare min lille søster, min lille søsters ven. Det var den blå. Den blå. Man kan ikke dreje hovedet. Den blå. Oh my god. Det er en ægte Labubu. Jeg lige gemmer alt. Ja, det var en blå Labubu. Jeps. Og det er en hobe. Jeps. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Eller abonner til min kanal. Tak fordi I så med. Bye bye. Peace.